I den her programserie, der skal vi undersøge, hvordan vi mennesker bliver påvirket, bevidst eller ubevidst, af alle de dele, der indgår i det design, vi møder i vores hverdag. Og hvordan man kan udnytte viden om psykologi og vores adfærd til at fange os i designets magt. Velkommen til Designets magt, der handler om, hvordan vi bliver påvirket af billeder og former. Har det for eksempel nogen betydning for, hvor meget mad vi skåler op, hvilken tallerkenstørrelse vi har? Det skal vi se på senere. Men først så skal det handle om indkøb, fordi selvom netbutikkerne stormer frem, så er 80-90% af de dagligvareindkøb, vi gør, stadig i supermarkederne. Og det tager cirka 7 sekunder at vælge, hvilken vare, der skal ned i kurven. Så vi har lavet et forsøg med at se, hvad der skal til for at fange forbrugernes opmærksomhed ved at lave et nyt design på en havregrynspakke. Vi har lagt vægt på, at vi var en kategori, hvor der er rigtig mange mere eller mere generiske produkter. Så på den ene side vil vi gerne være en havregryn, og på den anden side vil vi gerne være havregryn på en anden måde. Med hjælp fra reklamebureauet Republica har vi designet 2 nye havregrynspakker. Målet er at få dem ud i en butik for at se, om vi ved hjælp af billeder og form kan få nogle af kunderne til at vælge den emballage, som Republica har hjulpet os med at designe. Når vi har lavet emballagen, jamen, så har vi selve produktet, men også målgruppen for øje i forhold til den kommunikation, vi laver på det. Vi vil gerne ramme den moderne børnefamilie. Vi vil gerne ramme en familie, som gerne vil leve sundt, men ikke forbinder det at leve sundt med noget asketisk, men med madglæde, med livsglæde, med det overskud, det giver mig i min hverdag. Og det har meget at gøre med den enkelhed, der er i et produkt som havregryn. Men for igen at skille os ud, jamen, så har vi brugt nogle meget mere mættede flader. Vi har brugt nogle farver, en petroleumsblå og en sådan lidt karigul, som vi synes alligevel har en enkelhed i sig, men også har den her netop madglæde, noget storytelling i sig, frem for kun at være det meget enkle produkt i en meget enkle emballage. Der er flere aspekter i det her med, hvor nemme vi er at narre, eller hvor nemme vi er at påvirke. Og nu lyder det som om, der er en masse mennesker, der gerne vil os til ondt, men hvor nemme det er at hjælpe os til at træffe nogle bedre beslutninger, kunne man også sige i virkeligheden. Og der er som sagt 2 sider af det. Det ene det er, at vi har nogle adfærdstræk, som netop har en eller anden sådan biologisk grundkarakter, altså noget, vi er tilbøjelige til at gøre, som man kan benytte sig af på forskellige vis. Altså sexceller for eksempel. Altså vi er orienteret mod at forplante os af begge køn. Så det er sådan en grundbiologisk ting, og det bliver brugt på alle måder i marketing, hvad ved jeg. Det valg, vi har taget med den her emballage, er, at vi faktisk på forsiden er meget emotionelle. Der er vi, hvis vi skelner mellem kommunikation og information, der er vi kommunikerende, hvor vi taler til følelserne, for at få en opmærksomhed, for at få folk til at stoppe op. Hvis de så stopper op, eller når de forhåbentlig stopper op, så vil jeg tage produktet i hænderne ved at gå i dybden med det. Når jeg har fået interessen, så vil jeg gerne finde ud af, hvad det er. Der går vi ind og bekræfter med historien omkring havren og havrens egenskaber med fiber, ved at give nogle eksempler på, hvordan jeg kan bruge det, måske på en overraskende, inspirerende måde. Der bekræfter vi valget at sige, at det her er en havregryn, der er noget for mig. Men så er der en anden slags adfærd, vi også kan påvirke, og det er rutineadfærd. Altså noget, der på et eller andet tidspunkt har været bevidst adfærd, hvor vi har lært nogle ting, men så langsomt så bliver de automatiseret, og så ligger de nede på ryggraden, som vi siger. Vi handler bare instinktivt. Det er ikke biologisk adfærd, kan man sige, men det er rutineadfærd. Men sådan noget rutineadfærd kan vi også påvirke, hvor du siger, at vi kan narre os. Man kan gå ind og påvirke den adfærd, fordi der er der ikke rigtig nogen bevidst komponent på. Den ligger bare på ryggraden derudad. Og sådan noget adfærd, der er blevet rutineadfærd, hvis man kender de rammer, den er blevet til indenfor, så er der gode muligheder for at gå ind og påvirke vores adfærd, uden vi egentlig opdager det. Det du kalder at narre os. I første omgang skal vi have folk til at stå op, så det er opmærksomheden. Den skal kalde på opmærksomhed. Men derover så skal den jo også give mig en grund til at vælge det konkrete produkt. Og det er der, hvor vi skal komme ind og sige, at her er vi en kategori med havregryn. Der er rigtig mange valgmuligheder. Det er et meget enkelt, banalt, simpelt produkt, som vi alle sammen føler, vi kender. Og hvorfor er det så lige, at jeg skal vælge den ene frem for den anden? Så bliver det enkelte produkt nødt til at stå frem med en eller anden form for personlighed, med at ville mig noget, fortælle mig en eller anden historie, som differentierer sig fra de andre, men heller ikke differentierer sig så meget, at det differentierer sig helt ud af kategorien, så jeg slet ikke oplever det som det er, et rimeligt basalt produkt som havregryn.
Senere så vender vi tilbage til vores emballage for at se, hvad der sker, når vi placerer den på hylderne i en butik. Men der er andre måder, vi kan blive påvirket af design og form. Se for eksempel på de 2 tallerkener her med rugbrød. Altså, det er jo et simpelt synsbedrag, men på den lille tallerken, der virker den her skive rugbrød altså større end på den store tallerken. Den måde, vi vurderer, hvor meget vi har behov for, det er ikke sådan en absolut skala, vi har som mennesker. Vi skal altid have en eller anden form for reference, når vi skal vurdere noget. Og en reference, det kan være en indkøbsvogn. Hvis den er halvfyldt, så har jeg ikke købt for meget. Men hvis vi nu dobler størrelsen på den indkøbsvogn eller kurv, jamen så er halvfyldt det lige pludselig svaret til dobbelt før. Så hvis vi manipulerer med referencen, vi ligesom har vendt os til, så kan vi også få folk til at fylde noget mere i, eller købe noget mere eller andet. Så vi vurderer ikke ting ud fra en absolut skala som mennesker. Det gør vi altid i forhold til nogle referencer, eller nogle bruger fagtermen, et anker. Vi har simpelthen brug for et anker for at sige, at det er mere eller mindre end det her anker. Designet og størrelsen på ting er altså ikke uden betydning, uanset om det gælder en tallerken eller indkøbskurve. Fordi vi kan ikke lide, når en indkøbskurve er bare sådan lidt halvfuld. Vi vil gerne have tingene fyldt op. Og den viden har en række af Scandic-hotellerne i Danmark brugt til at undgå madspild i deres buffeter. Og løsningen, det blev en lille ændring med en stor effekt. Vi startede jo lidt tilbage i 2011, hvor vi var med og underskriver på det her miljøcharter sammen med Miljøministeriet og Karen Ellemann dengang, og de store FAB-aktører, madaktører i Danmark. Der startede vores initiativer for alvor. Og der begyndte vi året efter at måle på vores madaffald og sige, hvor meget madaffald har vi egentlig per gæst, per morgenmadsgæst, per konferencegæst og den slags. Og det gav os hurtigt nogle øjeåbnere i forhold til, hvor meget madspild vi reelt set går og har hver eneste dag og hver eneste år. Det er rigtig, rigtig mange tons. Meget af vores forplejning er på buffet, og buffeter giver meget madspild. Vi startede med at måle på madspildet, gjorde det synligt, fik introduceret nogle store gennemsigtige spande i køkkenet, som vi smed af vores madaffald op i, før vi smed det ud i de store spande bagefter. Så kunne vores ansatte jo se, hvor meget vi egentlig smider ud, og de kunne se, hvad er det, vi smider mest ud af. Hvorfor ligger der så meget ost i, eller hvorfor ligger der så mange rundstykker, eller hvorfor ligger der så meget bacon? Jamen, der skal ikke lave så meget bacon af starten. Vores kunder elsker bacon, men vi bliver bare lidt af starten, så det er frisk, det er lækkert, og vi får brugt det hele. I stedet for, at vi laver alt baconen kl. 6 om morgenen, og så står det bare og bliver mere og mere trist, og så smider vi det hele ud. For at få gæsterne ved buffeten til at ændre deres adfærd, og dermed også mindske madspildet, har Scandic Hotel blandt andet lavet om på deres tallerkenstørrelser og ændret processen, når de tilbereder maden og hvordan de serverer den. Altså, vi har gået til mindre tallerken og mindre färdig dag. Forskellen är att vi producerar lite mindre och vi producerar efter spørgsmålet, alltså efter gästens behov. När vi sätter ut tingene på buffet och så vidare, så sätter vi ut lite mindre större, alltså lite mindre färdig. Och vi skiftar det tidigare, så vi har ju lite, alltså vi har mindre matspill. Här har vi vår tidigare såpeskål på frukosten. Detta är vi bror i dag. Banketter, sällskaper. Här är vi bror i dag. Till frukost. Detta är vi bror i dag. Här har vi brukt till sällskaper, till varmrätt. Det är vi bror i dag. Våra smällspill, det målar vi på morgonmaten. Där har vi haft där har vi legat omkring en 4,5 gram per person. Och i dag är vi nere på 2,5 gram. Vores primære formål, kan man sige, det er, at når vores gæster skal have en rigtig, rigtig god start på dagen, når de kommer ned og skal spise morgenmad og skal videre ud i, hvad det nu er, en skal den dag. Det er det vigtigste. Men hvis vi kan påvirke deres adfærd i forhold til, at de tager lidt mindre på tallerkenen, de må tage det så mange gange, de vil. Og det fortæller vi dem også, og vi skriver det til dem, at det er super lækkert. Tag alt, hvad I vil. Det må I gerne. Bare tag lidt af gangen. For eksempel det her med at indtage mad, det er ikke bare sådan et biologisk behov. Altså fødevareindtaget eller madindtaget, det er formet rigtig meget kulturelt. Og en af de måder, vi har formet fødevareindtaget på, det er ved hele ideen om en portion. Altså vi tager en portion suppe, for eksempel. Og det er altså noget, vi lærer, at vi spiser den her portion. Det lærer vi helt fra barns ben, og vi får også at vide, spis op. Altså du har fået en portion, og du bliver så med siddende ved det her bord, til du har spist op. Så det er sådan en kulturel formning af vores biologiske fødevareindtag.
Ved at redesigne tallerkenernes størrelse har hotellet altså mindsket madspildet, fordi gæsterne i højere grad spiser op. Men hvad synes gæsterne om de nye tallerkenstørrelser? Det er jo i min optik en for lille tallerken, for når man står derhen og kigger, så er udvalget jo relativt stort, og det ender med, at jeg har et bjerg på min tallerken, når jeg er færdig om et øjeblik. Jeg skal have den her med, og så kommer jeg op en gang mere. Større den er, jo mere mad putter du på, helt automatisk. Så den passer for mig ganske fint. Jamen, altså, når jeg kommer til et budget, så er det jo klart, så er det en lille smule frustrerende, men jeg er jo ligesom alle andre, spiser med øjnene, så skal man rejse sig en gang mere for at gå derop, så ja, der er ingen tvivl om, at man spiser mere, end man egentlig har behov for. Så grundlæggende er det jo nok en meget god idé, og så hvis tanken bag det er mindre madspild, så synes jeg, det er rigtig fornuftigt. Vi gik til de her omkring 50 gram, og det svarer jo til, at vi reducerede med 32 ton mindre madaffald om året på et år. Det er jo, altså, når man siger tallene, så tror man jo næsten ikke selv på dem. Altså, jeg skulle regne på lommeregneren flere gange og sådan, nej, det må være 3,2 ton. Nej, det er rent faktisk 32 ton madaffald mindre. Så sidder man jo bare og tænker, okay, nu skal vi til at måle på vores konference. Det er vi også begyndt på, bortset for det. Og kan også påvirke adfærd for vores gæster der. Så der er lang vej nu, men det er et spændende projekt, og det er fedt at være med til at gøre en forskel. Hvis vi tager sådan et eksempel med form i forhold til tallerkenstørrelse, så kan man sige, at det her med at spise af en tallerken, det er netop sådan en kulturelt formet adfærd. At vi hælder noget på en tallerken, og så spiser vi det, der er på tallerkenen. Så der kan man sige, der har vi allerede en kulturelt formet adfærd. Og dermed, så hvis man går ind og piller på formen eller på størrelsen på den her tallerken, så kan det potentielt set også have stor effekt på den adfærd, der så er bygget op omkring vores tallerken-madspisningskultur. Og der er det typisk sådan, at en tallerken den har en størrelse, der måske passer til, hvad vi kan spise, eller et måltid, eller en portion. Og hvis det ligesom er sådan en grundoverindlært kulturadfærd, at det, vi fylder på tallerkenen, det er også det, vi skal spise, og det, der kan være på tallerkenen, det er også det, vi typisk fylder på, jamen, så begynder formen eller størrelsen på tallerkenen pludselig at blive en interessant adfærdsvariabel i en adfærd, der allerede er etableret. Med andre ord bliver vi altså påvirket af designet af form og størrelse, når det gælder tallerkener og indkøbskurve. Men hvad betyder designet af emballagen, når vi skal vælge en vare? Hvis man kigger på emballagen, så har den jo flere funktioner. For det første, så er det jo reelt en indpakning af produktet. Så der er noget sådan rent praktisk i en emballage. Men når vi snakker i den her kontekst, så skal den jo kunne kommunikere. Den skal gøre opmærksom på sig selv, den skal fremhæve produktet i en række eller en situation, hvor der typisk er en masse valgmuligheder. Og så skal den fortælle noget om produktet på meget få sekunder, fordi der er ikke ret lang tid til at kommunikere i den kundestrøm, der er ude ved hylden. Peter Zimmermann, som er strategisk direktør i reklamebureauet Republica, har, som vi fortalte tidligere, hjulpet os med at designe en ny havregrynspakke for at se, om man kan fange kundernes opmærksomhed ved hjælp af design. For at gennemføre eksperimentet har vi også fået hjælp fra iReply, der ved hjælp af eye-tracking gennemfører undersøgelser af, hvordan vi forbrugere ser på varer, når vi går i butikker. Det er vigtigt at måle, hvordan tingene fungerer visuelt, fordi at vi ved, at når en emballage fanger opmærksomheden, når kunden kommer hen til hylden, så er der meget større chance for, at den ender i kurven i sidste ende. Der er selvfølgelig mange parametre, der spiller ind. Der er sådan noget som præference, altså favoritmærke. Der er sådan noget som kvalitetsoplevelsen, der er sådan noget som de æstetiske egenskaber ved emballagen, altså hvor pæn er den i virkeligheden. Men det vi forsøger at gøre, det er at komme om bagved og prøve at kvantificere den visuelle effekt, altså hvor god den er til at fange opmærksomheden, og hvor effektiv den er til at kommunikere det, den er sat til at kommunikere emballagen. Vi er også godt klar over, at det måske er på kanten af, hvad der kan lade sig gøre. Så i en virkelig situation, så ville vi have gjort det her op imod nogle alternativer. Man siger, er markedet parat til det her? Vi tror, at det går den her vej, men i en simpel test kan det godt være, at man vælger det kendte, man vælger det helt basiske, det jeg forbinder med havregryn, så den er for avanceret, den bliver fravalgt på, at vi tror på, at den skaber opmærksomhed, men det er ikke sikkert, at den bliver valgt i situationen. Vores eksperiment går ud på at give et antal kunder et par særlige eye-track-briller på, der viser, hvor øjet kigger hen, når de går rundt i butikken. Og så har jeg en indkøbsseddel til dig her. Super.
Værsgo, god fornøjelse. Tak skal du have. Udover brillerne får de også en lille indkøbsseddel med, hvor der står, at de skal købe kaffe, havregryn og rugbrød. Men emballagen har enormt stor betydning for, hvad man vælger at købe. Hvis man ikke ser emballagen til at starte med, og ikke kan finde emballagen, jamen så ryger den ikke ned i kurven. Og på de undersøgelser, vi har lavet, der kan vi se, at hvis man kigger på en emballage inden for de første 3 sekunder, når man ankommer til hylden, så er der meget stor sandsynlighed i 60% af tilfældene, der ender produktet nede i kurven. Så om man kigger på emballagen til at starte med, er en rigtig god indikator for, om man ender med at købe det. Jeg har valgt havregryn fra Kornkammeret, og det er egentlig fordi, at det mærke, det kender jeg. Også det er vi vant til at have derhjemme. Så det er egentlig det, jeg har... I hvert fald, når jeg køber ind, så er det det, jeg går efter. Jeg har egentlig ikke tænkt på, at den sådan var økologisk, men det er da super lækkert, at den er det. Havregryn, der skulle have noget af finværelset, og økologisk, det ved jeg, det plejer vi også at have derhjemme. Så det er den her, vi købte i dag. Det er den, vi plejer. I alt var der 6 personer med i vores lille test. Ingen af de 6 valgte dog at købe de nye havregryn. Men eye-trackeren viser, at 4 ud af 6 personer i hvert fald fik øje på den nye pakke. Men at deres øjne har set pakken, er faktisk ikke det samme som, at de mentalt har registreret den. Dem så jeg ikke. Jeg lod ikke mærke til dem. Nej, jeg har ikke lagt mærke til dem overhovedet. Altså, hvis det smager godt jo, altså, at man prøvede det første gang, og så ændrer man mening. Altså, ændrer man mening, når man har smagt noget andet. Der er noget, jeg kan relatere til, noget familie, noget hyggeligt, når man spiser havregryn. Det er sådan det, jeg tænker, når jeg får øje på det. Jeg kunne sagtens have fundet på at købe de her. Sagtens. En af grundene til, at de ikke har valgt den nye pakke, kan være, at vi er vanedyr. Og de vaner, vi har, de er meget svære at bryde. Jamen i det, man vælger at ændre på både farve og form i emballagen, så kan man måske bryde med nogle af de regler, man kan sige, der er i kategorien. Man har ofte set, at man kan vende opfattelsen rundt, og man kan skabe noget opmærksomhed omkring et nyt produkt i en kategori ved at bryde nogle af de konventioner, der er i kategorien. Ved netop at spille på nogle andre farver, eller ved at ændre kvalitetsoplevelsen af produkterne. Til trods for, at brugerne ikke valgte de nye havregryn, så tiltrak billedet på emballagen deres opmærksomhed, hvilket netop var en af de ting, som Republica havde lagt vægt på i deres design. Vi har brugt et billede på emballagen for at tiltrække noget opmærksomhed. Vi ved fra andre test, at mennesker, børn og hunde, jamen der er en stop-effekt i dem, så vi netop gerne vil skille os ud fra de andre, jamen så er der en stop-effekt i det. Det har vi så prøvet at afbalancere med noget mere faktuelt i nogle af de andre elementer, vi har på emballagen. For at blive endnu klogere på, hvordan vores krop og også hjernen bliver påvirket af de billeder, vi ser, der har vi lavet et forsøg. Vi har koblet 2 personer op på en masse måleudstyr for at se, hvordan de reagerer på billederne i en kampagnefilm. Hej. Hej. Og velkommen til. Jo, tak. Samir. Tine. Du kan tage plads herovre på stolen. Driller. Sådan. Vores 2 deltagere skal se 2 kampagnefilm fra Rådet for Sikker Trafik. For at kunne se, hvordan de reagerer, får de måleudstyr på, som registrerer hjernens aktivitet og deres puls. Udover det, så kan computeren også følge øjnenes bevægelser, mens de ser de 2 film. Nu sætter jeg pulsmåleren på, som måler respondentens puls. Ja, du skal sidde cirka 60 cm fra skærmen, ikke? Så hvis du sidder sådan der, så er det fint. Så jeg vil nok helst sige, at jeg tror, det ikke påvirker mig, men altså ubevidst. Men helt klart, jeg tror, at sådan noget som farver påvirker mig rigtig meget. For mit eget vedkommende ved jeg, at jeg bliver særlig meget påvirket af billeder og endnu mere påvirket af film. Altså, det vi ved om, hvordan billeder påvirker forbrugere og os selv, som når vi modtager forskellige billeder, det er, at for det første så er de utrolig opmærksomhedskrævende. De fanger vores opmærksomhed umiddelbart, og på godt og ondt, kan man sige. Og det vil sige, at billeder generelt, der er noget, der trækker opmærksomheden med det samme. Udover det, så er det også, at de formidler et budskab, og vi relaterer os til det billede med det samme. Det vil sige, at det også skaber emotionelle reaktioner
næsten med det samme. Der er ingen tvivl om, at en meget undervurderet funktion her, det er faktisk det, vi kalder bottom-up opmærksomhed, eller automatisk opmærksomhed. Vi tror et eller andet sted, at vi har det privilegie, at folk lægger mærke til det, vores budskab, at de har tid til at kigge på det, og at de bare kommer til at læse det. Og det er ligesom den luksus, vi tror, vi har. Og på den anden måde, så ved vi godt, at det ikke passer. Hvordan kan vi skabe opmærksomhed i første omgang? Og der har vi netop det, som hedder automatisk opmærksomhed. Hvad er det, der trækker rent visuelt for eksempel i automatisk opmærksomhed? Og det kan være ting som bevægelse, det er tæthed i billedet, kontraster, farvesammensætning osv. De ting, det er faktisk ret vigtigt til at trække folks opmærksomhed rundt omkring i billedet. Og det er noget helt andet, end hvad folk sådan automatisk, eller skal sige, med vilje leder efter. Du kører til højre! Helt generelt, når vi vælger billeder til vores kampagner, så er noget af det, der er rigtig vigtigt, det er identifikation. Altså, at du som beskuer ser noget, som du kender. Det vil sige, det er vigtigt for os, at man som modtager ikke sidder og har enormt travlt med, hvorfor hende der damen har sådan en mærkelig farve hår, fordi så forsvinder budskabet i alt det. Så det er noget med at bruge helt almindelige mennesker og helt almindelige hverdagssituationer, hvor vi siger, at det kunne lige så godt være sådan, som det var hjemme hos mig, eller den der dame kunne lige så godt være mig, der var ude at køre. Er du klar? Det er jeg. Super, så sætter jeg testen i gang. Vi har altid overvejelser omkring, hvor langt vi skal gå. Rigtige trafikulykker er meget voldsomme, og der er nogle grimme og nogle væmmelige billeder. Og det er altid en overvejelse, hvor meget man skal vise i et tv-spot. Altså, hvor meget skal man rekonstruere virkeligheden. Vi har bevæget os væk fra blod og glasskår og ulyksscener gennem de sidste 8-10 år. Ret bevidst. Og i virkeligheden er det fordi, at der er noget, der tyder på, at hvis det bliver for voldsomt, så har vi brug for at finde en forklaring på, hvorfor det ikke har noget med mig at gøre. Hvis det bliver for voldsomt, så kan det også frastøde. Så kan det simpelthen gøre, at chancerne for, at vi optager det i vores system, er mindre. Generelt kan man sige, at det at bruge negative billeder i markedsføring, det har en eller anden, det bunder nok i en idé om, at hvad man tror motiverer folk. Og hvis man tror, at negative billeder, det gør, at man tænker, det vil jeg gerne undgå, jeg vil gerne hjælpe det der barn, eller jeg vil gerne undgå at ende i den situation, som den ryger, så tror jeg, at ideen ved den her kommunikation, det er, at folk de ændrer adfærd derefter. Problemet med det er, at den umiddelbare reaktion, som folk har, når de ser et afskyvækkende billede, det er, at de bare kigger væk. De zapper væk, de kigger væk, de gør noget for at komme væk fra den situation, og dermed bliver de ikke eksponeret for det. Så den motivation, som folk tror, de har, det er ikke det, de reelt gør. Så sætter jeg testen i gang. Er du klar? Ja. Der er 2 overordnede fejl, man typisk gør. Det første er, at man tror, at information er alt det, der skal til. Jo mere information, jo mere kommer folk til at træffe det rigtige valg. Så jo mere vi informerer om, at rygning er skidt, eller at det er så skidt, og vi kan give dem tal og statistikker, jo mere kommer folk til at ændre sig, så længe de læser informationen. Og omvendt, jo mere vi kan proppe folk fylde af trafikstatistik for eksempel, jo mere vil det ændre adfærd. Det er ikke sådan, det fungerer. Og det har vi vist i lang tid inden for både psykologi og markedsføring. Det, der hjælper, det er at spille på følelser, på billeder, på analogier og historier, som folk kan relatere sig til, og så give folk en udvej. Og det er langt hen ad vejen det, der skal spilles på. Så glem altid, at vi skal give den rigtige information, fordi det kræver for meget opmærksomhed. Jeg tror, at langt de fleste vil reagere meget på det grædende barn. Igen, det er en situation, vi enten kan forholde os til, vi kan identificere os med, eller det er en, der bare helt intuitivt stresser os en lille smule. Så det tror jeg er noget af det, som respondenterne vil reagere på. Jeg tror også, man vil reagere på posen, fordi det er så nemt at forestille sig til, at man får en pose ned over hovedet. Og så tror jeg, at den her situation i slutningen af begge tv-spot, hvor det er lige ved at gå galt, altså det her sug i maven, vil jeg også tro er noget, som man reagerer på. Hvad laver du, når du kører bil? Nu har jeg kigget lidt på resultaterne, og det jeg kunne se, det var, at hun reagerede rimelig voldsomt på, da bilerne kørte sammen for eksempel, når der skete noget i reklamefilmen. Hvorimod der, hvor hun ikke reagerede så meget, det var de her små klip, hvor der ikke skete ret meget. For eksempel et lille klip med et kærestepar, der kører i bilen, hvor de ikke siger noget eller gør noget.
Det reagerede hun ikke så voldsomt på. Der var ikke ret mange emotionelle reaktioner der. Det, der var ved Ole, det var, at han reagerede meget kraftigt på de her børn på bagsædet af bilerne. Han begyndte at smile, og man kunne se, at hans emotionelle reaktion steg. Og det kan selvfølgelig have noget at gøre med den aldersforskel, der er mellem de to respondenter, at Ole måske har nogle børn og kan relatere det her til hans dagligdag. Generelt så tror jeg, der er lidt forskelligt fra de her to personer, vi kigger på. Den ene person kiggede mere på et par, for eksempel. Den anden kiggede mere på børn. Og det er klart, så kommer man også til at lægge mærke til forskellige elementer i den samme reklame. Og sådan er det jo med folk. De lægger mærke til forskellige ting. Og fordelen med de her to kampagnereklamer, det har jo været, at de favner alligevel rimelig bredt, så alle kan relatere sig, eller i hvert fald mange kan relatere sig til de her grupper, som bliver vist. Om det er et ungt par, om det er en familie, hvor der skændes, om det er et barn, der er ked af det, eller en person, der egentlig bare er på arbejde. Så sådan set er det jo meget godt, at folk kan relatere sig til det, afhængig af, hvor de står hen. Og skal vi sige, det som alle ser ud, eller begge ser ud til at reagere på, det er, at når der er en vis suspense i det her, at hvornår kommer det svære, hvornår kommer det slemme et eller andet sted. Det er som om, at det ligger implicit i den her reklame, at nu kommer der altså noget slemt. Der kommer en trafikulykke. Hvor slemt kommer jeg faktisk til at sidde og se det her? Og man kan også til og med se, at når beskeden, opsummeringen kommer, og selve budskabet kommer, så er der altså specielt manden, han læner sig lidt tilbage og smiler, og egentlig bliver lidt lettet et eller andet sted. Jeg synes, de her reklamer, det er faktisk rigtig gode. De kampagner er rigtig gode. For det første har de et enkelt budskab. Det er en handling, som folk kan relatere sig til. Det her med posen over hovedet, det er meget tydeligt billedligt gjort, og rent, indholdsmæssigt er det noget, folk kan forstå umiddelbart, og det er også noget, folk kan relatere sig til. Dermed sagt, så er det spørgsmål om de så forstår, hvad de så skal gøre i stedet for. Og der vil jeg sige, der efterlades man nok lidt med et spørgsmål om, okay, so what? Hvad skal jeg nu gøre? Og hvis der er en tendens til det i den ene reklame, at en kvinde tager posen af igen, men det er lidt usikker på, om folk egentlig fanger sammenhængen med, at hun så gør et rigtigt valg. Og hvis man nu kan spille på det rigtige valg i stedet for også, så vil det faktisk være en optimal reklame, som jeg ser det. Billeder og form kan med andre ord være med til at ændre og påvirke vores adfærd. Og en af de nemme veje til forandring er at ramme vores følelser eller at skabe begrænsninger, der på en naturlig måde mindsker for eksempel vores madindtag. Det handler altid om, hvordan form indgår i en eller anden form for adfærd, der giver mening for os. Så hvis der i øvrigt er noget adfærd, som vi har gang i, eller som vi har lært, eller på en eller anden måde har gang i, så kan form spille en stor rolle, hvis det knytter ind til den adfærd. Det var Designers Magt for nu. Og noget, vi har lært i dag, det er, at i stedet for at gå på Paleo, 5-2, alle de her andre slankekurer, så kan det faktisk være så simpelt som at skifte til en mindre tallerken.